Bring sikkerhed og synlighed i top med Lightbar, lysskinnen, der tænder ved bevægelse i mørket og kan sættes op over alt i hjemmet. 10 strømbesparende, kraftige LED'er, lysstærk og dog energieffektiv. Placer Lightbar i klædeskabet. Sensoren tænder lyset, når du nærmer dig i mørket, så du altid har det perfekte overblik over garderoben, selv når de andre ikke er stået op. Og den slukker af sig selv 30 sekunder efter du forlader den. Genial til gangarealer, så du ikke behøver tænde lys om natten. I sæt 4 AAA-batterier, så er Lightbar klar. Fjern filmen fra magnetbåndet og tryk båndet fast på en jævn flade. Klik så Lightbar fast på magnetbåndet. 3 indstillinger. Slukket, fastlys og automatisk. Lightbar kan placeres et utal af steder rundt om i hjemmet. Nemt aftagelig og kan tilmed benyttes som lygte. Bare skift indstilling til fastlys, så har du altid et lys ved hånden i en nødsituation. Også praktisk i værkstedet. Bare klip magnetbåndet fast på en jævn overflade og klik Lightbar fast på magnetbåndet. Tænder automatisk i mørket, når du nærmer dig. Strømbesparende og praktisk.